Men det er en pissegod historie. Der er faktisk lavet et radioprogram om det. I sin tid sad jeg drak med en scenograf, der hedder Karin Trillehøj. Hun fortalte mig om et radioprogram, om, hvor der var en ung mand, der havde rejst op og holdt en tale for sin familie. Og hun sagde, kan man ikke lave en god film ud af det? Og der gik jeg netop lidt efter en historie til at lave underkastet dogmereglerne. Vi var blevet enige om at lave dogme på det tidspunkt. Og så gik jeg i gang med at skrive den her historie. Og skrev hele festen på grundlag af det. Jeg hørte sådan set også et bånd, eller halvdelen af båndet fra radioprogrammet. Men jeg blev så deprimeret over det, at jeg ikke kunne holde ud og høre det færdigt. Og på en eller anden måde var det uinspirerende for skabelsen af filmen at skulle høre på den mand, der havde det så skidt. Altså. Et eller andet sted, lige inden vi skulle på optagelse, taler jeg med min advokat, som siger til mig, at filmen må ikke have noget med det radioprogram at gøre, officielt. Og så siger jeg, hvorfor det? Så vil det se ud, som om jeg har stjålet en historie. Så siger han, ja, men det hedder privatlivskrænkelse. Så kan du blive retsforfulgt af faren, for eksempel. Selvom han har gjort noget kriminelt over for sin søn, så kan han retsforfølge dig, og i og for sig retsforfølge dig i alle de territorier, filmen måtte udkomme i. Og få filmen stoppet. Fordi det må man ikke. Man må ikke tale om andre menneskers privatliv, sådan så det direkte kan sættes. At man må ikke offentliggøre andre menneskers privatliv. Altså det, som Billedbladet og Se og Hør gør hver uge, må man egentlig ikke. Og det får de sådan en straf på 30-40.000 for. Men jeg kunne altså straffes inden for hvert lands retssystem. Jeg ved ikke, om det bliver for teknisk. Så vi valgte, under meget stærke opfordringer fra advokaten, at omskrive visse detaljer, sådan så det ikke var direkte i forbindelse med virkeligheden. Alle detaljerne omkring selve overgrebene og sådan noget blev ændret og modificeret. Men der var stadig meget, der var det samme. Altså den døde søster, som havde taget livet af sig, fordi hun var blevet misbrugt af faren, og ham, der holder talen osv., var stadig det samme. Men vi måtte modificere ting. Så blev filmen en verdenssucces, og mennesker kunne genkende historien fra Kopløs krydsfelt. Kopløs selv kunne genkende historien, og jeg valgte til sidst, da jeg fik en Bodil for filmen, tror jeg det var, at krybe til korset og sige, så må jura være jura, og så må de retsforfølge os, og sige tak til Kopløs krydsfelt for den her historie. Og ligesom vedkende mig, at det er derfra, den kommer. Altså, i hvert fald første del af historien. I radiohistorien, der går han jo hjem, eller der går alle gæsterne jo hjem efter første tale, og så filmen ligesom en kort film, ikke? Så er den slut. Men som udgangspunkt kom det derfra. Så begyndte vist del af pressen at lede efter Allan, som han hedder, som havde lavet det her indslag, altså som havde været i Kopløs krydsfelt og tale om festen. Og Allan var ikke til at finde nogen steder, og man kunne faktisk heller ikke finde nogen medlemmer af familien. Og derfor var der på et tidspunkt gisninger om, at jeg havde placeret en person i radioen for at opfinde den her historie. For at skabe en myte omkring filmen og min person og sådan noget. Hvilket var en vanvittig og åndssvag, men egentlig, nej, i virkeligheden en meget morsom teori, synes jeg. Men meget langt fra virkeligheden. Så skete der det her for et par år siden, så ringer min telefon. Og det er en virkelig sød P1-radiojournalist, som siger til mig, vi har fundet Allan. Han sidder nede i, hvor fanden var det, langt nede i Sønderjylland, og ved at dø af AIDS. Han er homoseksuel og ved at dø af AIDS, og han vidste ikke, at den film handlede om ham. Når vi viste ham den, og han var rystet over scenen, og sagde, at nu synes han, at hans liv gav mening. Og han vil gerne have lov at takke dig personligt for den film. Vil du komme ned og se ham? Og så sagde jeg, nej, jeg er for travlt at lave det. Nej, så sagde jeg, selvfølgelig vil jeg det. Og jeg tog ned til Allan i Røde Kro, var det. Og havde en mærkelig fornemmelse i kroppen, fordi jeg kom ned i Røde Kro, og det var regnvejr. Der var sgu egentlig ret trist dernede. Og pludselig sad med den der kendsgerning, at jeg var blevet rig og verdensberømt af en historie, som faktisk var ved at tage livet af en anden mand.
Så det gav en ubehagelig følelse i min krop, men da jeg så mødte Allan og konfronterede med de ting, og han konfronterede mig med sit liv og sådan noget, så var det egentlig et ret fantastisk møde, som der lavede en glimrende radiodokumentar om, da hun var til stede med mikrofonen. Og Allan, han fortalte i detaljer om de her overgreb. Han fortalte om, hvordan hans fars kæber begyndte at sitre. Og når han kunne se, at hans fars kæber begyndte at sitre, så skulle han stikke af, fordi så vidste han, nu ville det ske. Han fortalte om, hvordan viceborgmesteren i byen var den første, der var gået, da han havde hørt den her tale. Han fortalte en masse fantastiske ting. Han fortalte også, at hans far, som havde begået de her ting, hed Thomas, hvilket jeg synes var lidt skræmmende. Og hans kæreste i virkeligheden, altså han var homoseksuel, og hans afdøde mand hed Kim, ligesom kokken, og var kok. Og der var en masse interessante sammenfald. På vej hjem fra stationen i regnvejret nede i Røde Kro, løber den her radiojournalist efter mig og siger, der er en ting, jeg bliver nødt til at tale med dig om. Og siger, hvad er det? Så siger hun, jo, vi kan ikke finde den døde søsters grav. Jeg minder lige om, at hans tvillingssøster havde begået selvmord, og det var derfor, han holdt tale. Både i radioprogrammet og i min film. Vi kan ikke finde den grav. Den er ikke på den kirkegård, hvor han sagde, den var. Og så siger han, så led på en anden kirkegård. Og så ringer de nogle dage efter og siger, vi kan slet ikke finde den på nogen kirkegård. Så siger han, kan hun være begravet i Tyskland? Eller? Så tjekkede de folkeregisteret og fandt ud af, at der var ikke nogen døde søster. Så fandt hun til gengæld en masse andre familiemedlemmer. Og fandt ud af, at faren var død. Men der var en mor og en storesøster. Og en onkel og så videre. Hun ringede så til alle de mennesker samme dag. Og alle kunne så bekræfte, at det Allan havde fortalt i radioen, som blev udgangspunktet for festen, var det pure opspind. Det var løgn det hele. Og han havde fundet på det. Allan var gået i krise over at have fået AIDS. Han var gået i krise over, at hans mand var død af AIDS. Og havde mødt en eller anden radioresearcher på den anstalt, hvor han boede, fordi han var gået i krise. Og havde bildet ham ind, at han havde været udsat for de her ting. Og det gik hun selvfølgelig hjem og konfronterede Allan med en mikrofon. Hun græd og var bange og alt muligt, fordi hun var bange for, at han var psykotisk. Men altså, Allan var jo så sød og så rar. Så han holdt bare en meget, meget, meget lang pause, og så sagde han, nu ved jeg ikke, hvad jeg skal sige. Og så snakkede han så videre om, hvordan det havde været at leve i løgnen og sådan noget. Og det var meget interessant. Men historien er ikke slut. Allan er død. Han døde i trafikuheld. Han nåede ikke at døde af AIDS. Han døde i trafikken. For ikke så længe siden. Og jeg var nede og købte ind en dag for noget tid siden. Det var vinter. Og så kommer der en kvinde hen og siger, er det dig, der har lavet festen? Så, ja, det er det. Det er vant til, folk kommer hen og siger. Så siger hun, nå, det er interessant, fordi jeg hørte jo det radioprogram med Allan, og jeg kunne forstå, at det var løgn. Og sådan. Så siger jeg, ja, det synes jeg var interessant og sådan noget. Så siger hun, det er sjovt, fordi at Allans sygepasser på den anstalt, som han var, som han boede på, det er min meget gode veninde til ham. Så siger jeg, nå, jamen fint. Og hun har holdt sådan en tale for sin far juleaften. Hun har rejst op juleaften foran hele familien og fortalt om hans overgreb. Det har hun så fortalt til Allan. Og Allan har syntes, det var en altiders historie og gjort det til sin egen. Fortalt det i radioen. Og jeg synes, det var en altiders historie og gjort det til en film. Og så sagde jeg, nå, det var da vildt. Kan jeg komme til at tale med hende? Og så sagde hun, nej. Hun er ikke interesseret i noget som helst offentligt. Hun er interesseret i at være anonym, og hun vil ikke tale med nogen om det. Og så forsvandt den her kvinde i sne. End of story. Undervejs, da vi optog festen, følte jeg mig ret overbevist om, at det kommercielt set ville være et flop. Jeg følte en stærk overbevisning om, at det ville være en meget smal film, fordi at den havde underkastet sig de her regler, som folk allerede på forhånd havde stødt fra sig. Og fordi den handlede om incest, hvilket der ikke var så mange film, der gjorde på det tidspunkt. Samtidig havde jeg dog en fornemmelse af, at det ville blive, at det kunne potentielt blive en meget stærk film. At det kunne blive en meget kraftfuld film.
og at det kunne blive en film, hvor man kunne komme til at virkelig holde en familie. Jeg vidste, at vi var i gang med noget underground, under godbrædder, det er da klart, men når man går i gang, så går man meget i gang, og dagen er alligevel så lang, som det er jo intens. Man har ikke så meget tid til at tænke tilbage, men så indimellem i bilen, det tænkte Thomas og jeg, vi kigger på hinanden, laver vi Peter, faktisk. Laver vi et mesterværk, eller laver vi noget magtværk, eller hvad laver vi? Vi vidste ikke. Der var sådan en fornemmelse af, at vi havde, at det var et eksperiment, og sådan, man følte sig måske en lille smule friere. Det var ingen, som troede på den film. Ligesom. Det var bare sådan en lovbørn til dansk film. Og jeg husker, efter vores første gennemklip, så tænkte jeg, at det bliver aldrig noget. Måske kommer sådan 3.000 mennesker ind og ser den, men det var det. Altså, der var jo den her stemning, da vi gik i gang med den film. Det var, at lige meget hvad Thomas siger, så kører vi bare på. Altså, lige meget hvor åndssvagt vi synes, det virker i optageøjeblikket, så kører vi bare videre. Det var lidt en legeplads. Både under indspilningen. Vi havde det godt. Vi havde det sjovt. Det var en sjov tid i Thomas og mit liv. Det sjove var, at dem, der kom og besøgte os og sådan stillede spørgsmål til, hvad vi gik og lavede, de begyndte at snakke om fremdungen og alle mulige sådan nogle lidt mere analytiske, en analytisk tilgang til det, og vi rendte egentlig bare rundt, har jeg i hvert fald fornemmelsen af, og skød en film, sådan som det lige føltes rigtigt at gøre det. Jeg kan huske en masse telefonsamtaler på Nørrebro, hvor jeg boede der, hvor Thomas ringer, og jeg sidder ved mit køkken og kigger på et bestemt sted i et vindue. Og så kan jeg huske, at jeg havde sådan et billede af Claus Bondam stående, som han havde givet mig i 30 års fødselsgave. Ja, Claus Bundum havde givet mig et portrætbillede af sig selv i Kravers Vestidsgave. Og så kan jeg huske, vi snakkede om, hvem der skulle spille den her Toastmaster. Og så det der billede, der bare stod der under alle de her samtaler, sagde, det må jo være Claus Bundum, han er jo den fødte Toastmaster. Og sådan tror jeg faktisk, det blev Claus Bundum, ikke? Jeg ved godt, det blev Claus Bundum i festen, men det var sådan, det ligesom opstod, kan jeg huske, fordi det snakkede vi om. Det er sin sag at være Toastmaster her i aften. Jeg var ude på optagelserne den sidste dag, der var optagelser. Og der satte Henning Morten sig hen i en sofa ved siden af mig, og så tog han mig sådan i hånden, og så sagde han, det er jo sjovt det her, det er jo sjovt, men hvad, tror det bliver sådan, tror der bliver noget ud af det? Altså jeg kan ikke finde ud af det, tror det bliver en film, jamen tror det bliver en god film, eller overhovedet en film, spurgte han mig om. Fordi optagelserne jo havde været så utraditionelle. Jeg vil også tilskrive en stor del af det, Anthony Dot Mandel, som jeg fotograferede. Det var en fantastisk symbiose. Altså. Det var sådan ekstremt positivt og opløftet pande. Og jeg mærkede i hvert fald ikke, at der var krise nogensinde. Altså, men det går også bare, fordi jeg ikke gad at mærke det. Så det lyder sådan helt Scientology. Oh, men altså, det var en stærk positiv oplevelse, men det var også, fordi det var min ilddåb, tror jeg. Som seriøs skuespiller og som filmskuespiller. Jeg tror, jeg har altid troet på, at vores film havde et stort potentiale, men vi betragtede det jo ikke som andet end en ny film. Altså, vi betragtede det ikke selv som et eller andet revolutionerende. Overhovedet ikke. Det var sådan et lille projekt, som ingen regnede for noget, udover os, der involverede i det. Altså, resten af filmbranchen synes, vi var latterlige og gik og rode med et eller andet videoprojekt. Jeg husker Dane, hvordan hun altid spurgte til dig ved aftensmaden, hvordan hun får ind til telefonen hver gang, den ringede, fordi hun troede, det var dig. Men det var aldrig dig, Christian, for du var som sædvanligt kun optaget af dig selv og dit eget syge sind. Og nu kommer du så her i aften og kaster smuds på den familie, der altid har villet dig det godt. At de dogmeregler har været værktøj for vedkommende, der har skrevet filmen. Ikke? Fordi der er helt klart ting, som man ikke må altså, og kan. Ikke? Jeg ved, at også nogle af de gode scener fra festen ligesom opstod, fordi at der var de her begrænsninger. Ikke? Hvor mange der har set filmen og ikke brydet sig om det her håndholdte kamera. Så, jamen, hvis bare I har lavet det med Steadicam, eller ikke med Steadicam, med et fast billede og flot lys, så ville det være meget bedre film. Ikke? Men jeg glemmer bare, ligesom, at filmen opstod på grund af de der regler ikke? For Thomas, der han skrev. Ikke? Da vi afleverede manuskriptet til festen, kunne man ikke lide det. Man synes ikke, det var en god film. Jeg vil sige, at jeg tror ikke, den var blevet lavet, hvis ikke filmen allerede var finansieret. Og der var lavet en startdato, en produktionsplan og det hele. Man kunne ikke lide manuskriptet.
Vi havde sådan en reading, som det hedder, altså en oplæsning af manuskriptet, hvor alle skuespillere er til stede. Og jeg havde skrevet det kl. 3 samme nat, og jeg tænkte, det bliver en katastrofe. Og da det sidste, den sidste sætning var læst, var der helt stille. Og ingen, der sagde noget. Altså, nu er jeg ikke Thomas. Jeg ved godt, at Thomas Vinterberg, da vi havde vores læseprøve på festen, var fuldstændig chokeret bagefter, fordi folk ligesom ikke klapper og ikke siger, gud, hvad er det fedt, og folk er enormt sådan. Og det er skuespillere, og det tror jeg ikke, Thomas vidste på det tidspunkt. Skuespillere er meget sådan afventende for instruktøren til at sige noget. Og så var jeg dum nok, og ung nok, og naiv nok til at spørge, hvad synes I? Og så kan jeg huske, svaret kom. Det er ligegyldigt for hvem. Ja, den gode forfatter havde nok holdt sig en lille smule mere på sporet. Kom det. Og så vidt jeg husker, så blev der sagt nogle sætninger, som Thomas kan huske endnu, som jeg ikke desværre ikke kan huske. Men jeg kan huske, at jeg havde det på top. Jeg synes jo, manuskriptet var fantastisk, og jeg synes, det var super spændende. Men jeg kan godt huske, at Thomas var stærkt deprimeret. Og jeg har været til på det tidspunkt selv, på det tidspunkt, til rigtig mange læseprøver, også på teater. Og sådan er det. Altså, det er sådan, ikke? Altså, man rejser sig ikke op og klapper, eller siger, kæft, var du fed, mand, til instruktøren eller forfatteren. Det gør man bare ikke, af en eller anden underlig grund. Og jeg har tænkt meget over det siden, og måske prøvet at lade det lidt om, sådan så husk på, at man skal huske at sige til den, der har skrevet og skal instruere, at vi glæder os, det er skide godt, og hvornår skal vi i gang? Og så gik folk sådan lidt skuffet nedbøjet fra lokalet. Og jeg tænkte, det kommer aldrig til at gå godt. Der blev jeg virkelig ked af det. Der blev jeg faktisk fuldstændig rystet. Men altså, jeg tror, det er en meget personlig oplevelse for Thomas, som jeg ikke tror, skuespilleren havde på samme måde. Det ikke. Det tror jeg faktisk ikke, de havde. Jeg tror, de havde en god oplevelse og glæde sig, men var meget sådan, nå, men klokken er 2, og nu skal vi gå. Vi ses, når vi skal optage, ikke? Det, som er attraktivt for mig med Dogme, det var, at det handlede om historien. Selvfølgelig var det, at det er en skuespillerfilm, ikke? Kameraet skal følge handlingen, som der står i en af reglerne, ikke? Og ikke omvendt. Så det var meget skuespilleren, der var i fokus. Men også det, at man kunne ikke rette noget i computeren. Man kunne ikke ligesom gå ind og lave en masse fiksfakserier, som man jo tit gør, ikke? Så var man nødt til at lave en historie. Man var nødt til at skrive et manuskript, som historiemæssigt og karaktermæssigt holdt. Altså, og det var lige i en tid, hvor Godzilla og alle de her sindssygt dårlige film, ikke? Altså de her effektfilm, var begyndt sådan at komme frem. Ikke? Mange tror, den er improviseret. Og den er simpelthen så godt, altså Thomas skriver så god dialog, så at folk tror, man improviserer. Det var jo et stort cadeau til Thomas. Der er selvfølgelig enkelte scener, der er den improviserede scene med Thomas Bo Larsen og Helle Dollerich, der skændes. Den er improviseret. Hvor er min underhylde af? Det ved jeg ikke, hvor din underhylde er. Det kan være, det ligger derovre. Altså, du må sgu da selv lige holde lidt styr på dine ting. Du skal ikke din babysitter, vel? Hold nu kæft, mand! Hey, altså! Så var det pludselig, at jeg skulle teste en hel masse gear, som Thomas skulle sidde i forholde sig til, fordi som instruktør skulle han ikke have nogen kunstnings mening eller intention, eller hvad helvede den regel var. Så ironisk nok får jeg en masse frihed, for jeg kan simpelthen bare trykke på hvilken som helst knap og beslutte i samarbejde med produktionen og hvad vi skal bruge. Så havde vi så en hel række kameraer til test. Anthony ville jo gerne prøve det hele. Han kiggede på noget Super 8, og han kiggede på alle mulige sjove ting. Ikke? Men så havde vi ligesom sådan lined op, alt lige fra Digibeta, et stort professionelt kamera, over nogle mellemversioner, og så det helt lille bitte kamera, der var kommet på det tidspunkt, der hed PC7, som var sådan en lille gråt, virkelig et amatørkamera. Hovedgrunden for mig, det var, at jeg kunne få billedet væk fra hovedet. Det er noget, vi alle sammen kan i dag, men dengang var vi som fotografer mest låst herop. Alt ligger i forbindelse med ens hoved og kroppen, og alle billeder kommer fra den vinkel. Så jeg skulle have noget, som var let og som var lidt forkert og kunne komme i nogle forkert positioner i forhold til, hvad man normalt gjorde. For jeg vidste, at det var gen energi og give en ny billede. Side. Så stod det der lille kamera nede for enden, og så tog han det ligesom op, og sådan begyndte at tage det lidt ned og tage det lidt op, og fandt ud af, hvad han egentlig kunne med det, sådan, hvis vi sådan meget teknisk kan kalde det frihedsgrader, ikke? At der var en hel masse ting, som han kunne med det. Og så alle de der tekniske tests, vi havde legnet op med testkort og alt muligt, sådan meget laboratorieagtige test, det blev sådan lidt droppet, og så blev det til, det her det kan vi have det sjovt med.
nu skal vi have en sjov sommer oppe på en eller anden herregård i Roskilde, og fyre den af og lave en film. Og, altså, når de har sat os til at lave den på DV, så kan vi jo lige så godt bare lave det med det, der er sjovt. Ved alle, hvad der skal foregå? Nej. Nu skal I høre. Nu skal jeg fortælle jer, hvad der skal ske. Nu bliver I skændet ind igen i stuen. Og så kører fotografen og lydmanden med ind. Altså, der var jo sjove episoder næsten hver eneste dag. Der var en frokostpause, hvor jeg fik rodet mig ud i at lave et billede inden fra en sådan en madelevator. Og der går det rygte, at jeg bare var inde i madelevatoren, og kameraet stod ved siden af mig. Men det var faktisk sådan, at til prøverne stod det ved siden af mig, og da vi optog billedet inden fra vejelevatoren, så holdt jeg det i hånden. Det var bare ikke specielt behageligt at gøre det. Og jeg vil så også fortælle, at på et tidspunkt gik den her vejelevator altså i stå, mens jeg var mellem to etager. Og det tog lidt tid, før at der sådan var nogen, der fik fundet ud af, hvordan det lige var, man fik den startet igen. Så det, jeg tilbragte en stor del af en frokostpause på festen med at sidde klemt inde på sådan en lille vejelevatorkasse. Det er svært at sminke sig, hvis man for eksempel som mig har altid været sådan lidt nedadgående i trækkene, eller haft lidt skidt hud eller sådan noget. Ikke? Så skulle ligesom ikke at være 25 og bare stå sådan her op, men altså ligesom gå ind og være til stede. Det synes jeg var meget grænseoverskridende. Og så skulle man sminke sig. Jeg kan huske, det sådan, hvor meget skal man sminke sig, og hvor lidt skal man sminke. Jeg synes, det var super svært. Fordi jeg desværre ikke bare en nature girl, der bare stiller mig med vådt hår og spiller helt vildt ud i en fransk film. Hold din kæft! Jeg kan huske, når Thomas Bo Larsen skulle banke Henrik Moritzen, så måtte han jo ligesom selv koordinere sit stunt sammen med ham, og vi måtte stå ved siden af synkront og lave tæskelyde, fordi vi kunne ikke lægge de lyde på bagefter, og jeg kan huske Henning, han morede så meget over, at han skulle stryge sit eget tøj. Kongelig skuespiller Henning Moritzen skulle stryge sit eget tøj hver morgen. Og altså det hele var galimatias på en eller anden måde. Kom så. Kom nu, Helene. Altså, det var sjovt. Altså, det var jo sjovt at sidde med de her statister. Vi sad jo med alle de her statister til middagsselskabet. Vi sad ved det bord i 3 uger, ikke? Og de vidste ikke, hvad der skulle ske. Så når det der brev blev læst op, jeg tror kun, vi tog scenen 2 gange eller sådan noget. Det der brevscene. Hvis vi ikke bare tog den first take. Altså, jeg kan ikke huske det, hvor jeg læser brevet op. Der sidder de simpelthen. Altså, de ved ikke, hvilken film de har været med i op til det på. De ved ikke, hvad det er, der er sket. Så når det her bliver læst op, de tror, at Ulrik er tosset. Mange af statisterne troede, altså har jeg fået at vide bagefter, troede, at det bare var Ulrik, der var. Og ligesom, de kunne ikke helt regne ud, så kommer det der brev der. Der kunne se, at der sad sådan nærmere, hun var fuldstændig sådan her, og tårne løb hende ned af kinderne, hun var helt... Og når det der brev var læst op, så var hun helt stille. Altså, der var helt stille bagefter, ikke? Men det skete også første gang, Ulrik sagde, altså første gang han slog på glasset og siger den her tale, så er der også stille, og det er ikke fordi, de er instrueret til det. Det er fordi, de ikke vidste, hvad de skulle sige. Det var statister, der havde fået at vide, så gør I bare, hvad I gør. De var fuldstændig larmslået, ikke? For de vidste ikke, hvad for en film det var. Vi skulle lave titelsekvensen, skulle vi lave til festen. På et tidspunkt, hvor vi vidste, at den skulle vises i Salle Lumière, eller hvad fanden det hedder, ikke? Nede i Cannes. Og vi vidste, at den nu skulle vises for Scorsese og andre af mine forbilleder. Og vi stod med sådan en lille balje vand, og sådan en lille bit kamera, og nogle tegninger hjemme på min datters værelse, og et stykke legetøj, og vi skulle på en eller anden måde have det her til at være en titelsekvens. Og jeg kunne mærke et pres på vores skuldre på det tidspunkt. Og der var jeg for alvor kommet ind over den, og sagde, at den her film, hvis den på det tidspunkt skulle den hedde Borgerskabets Blod, og plakaten skulle være sådan et gespenst, datteren, den afdøde datter, skulle være sådan et spøgelse på plakaten, og skulle stå Borgerskabets Blod. Og det gik jeg meget imod. Altså det forekommer helt forkert, at en film med så stort et kommercielt potentiale skulle gøres til sådan en Bonoel look-alike sag med den tekst eller med den titel. Fordi den havde meget mere i sig. Det her var ikke nogen smal film. Det var indlysende for mig på det tidspunkt. Og så forestod jeg blandt 40 titler, så forestod jeg festen.
Hvilket var jo en helt anden at gå imod. Altså den gik jo ligesom, det var jo fest. Det var jo en kæmpe, det var 60 års fødselsdag. Det er jo en stor fest. Og så det der, alle her familier har en hemmelighed som modspil til titlen festen. Og jeg husker, at jeg diskuterede det meget med Thomas, fordi det var ikke normalt, at en gåsøjne markedsføringsperson går hen og diskvalificerer en instruktørs titel på en film. Men der var en åbenhed, og man kunne tale med hinanden, som jeg ikke tror, man kan i dag i miljøet. Der er en meget større respekt, og hvad der også skal være, men der er, man går ligesom med på det, der bliver sagt, og så følger man det. Det gjorde jeg i hvert fald ikke på det tidspunkt, og det tror jeg gælder for mange, der var med i hele det projekt, at man arbejdede meget ud fra egen intuition og fornemmelse. Så blev den set af et af de folk i branchen, som siges at være den mest kyndige i forbindelse med udlejning af film. Der var en distributør, der så filmen, kan jeg huske. Det var så, lad os ret skal være ret, en uge før den var færdig. Kunne han lide den? Nej. Han så, den skulle udleje den, og så sagde han, der er ingen mennesker, der vil se den film. Så den vil jeg ikke leje ud. Og så gik han. Dagen efter ringede han så til produktionsselskabet og sagde, jo, jeg vil gerne leje den ud alligevel. Men kun for at vise jer, at der er ingen, der vil se den film. Så ham sagde vi så, om fint. Han ville så betale derefter, og så måtte vi så sige til ham, vil du være tak for denne gang, vi finder en anden så. Og det gjorde vi så. Og det troede han selvfølgelig bittert siden, men sådan tager vi jo alle sammen fejl indimellem. Men vi havde altså selv fornemmelsen af, at den kunne mere, end det han sad og vurderede. Men i og for sig var det jo altså samme attitude, som eller samme holdning, som man havde i Nimbus til manuskriptet, som man heller ikke rigtig kunne lide. Det var meget skægt. Første gang jeg så festen, det var hjemme hos Thomas Vinterberg og hans kone Maria Valborg, hjemme i deres lejlighed. Og det var, der gjorde jeg noget grusomt uden at vide det. Jeg vidste jo ikke, hvor følsom man var, når man havde lavet en film, og man viste det til en skuespiller første gang. Så jeg sad og så den, og jeg kan huske, at først jeg sagde bagefter mig, altså, jeg vidste ikke rigtigt, hvad POV betød, men jeg troede, jeg vidste, hvad POV betød. Så jeg sagde, altså, der er ikke så meget sådan POV i den. Undskyld, Thomas. Jeg synes, det er så forlovet at fortælle om. Åh, jeg bruger det helt dårligt. Men jeg ville gerne både være lidt sej og få sige noget om film, som jeg ikke helt var. Jeg vidste godt, det var point of view, men jeg var ikke helt sikker på det. Men det var, vidste så måske at være, så vidste jeg husker, helt vildt forkert eller helt vildt rigtigt. Men i hvert fald var det sådan enormt sådan, jeg grinede ikke eller noget. Jeg synes bare, at jeg kunne slet ikke tage det ind. Men det var også fordi, det skal sige til min undskyldning, jeg havde ikke set en film af mig selv før på den måde, som var sådan så lang, og hvor jeg skulle sidde og holde øje med, om jeg spillede tingene rigtigt og sådan noget. Det var virkelig, at jeg var sgu 32, jeg var jo ikke 22, som mange andre de starter. Jeg var ret gammel før det her store filmgennembrud for mig selv kom. Ikke for publikum, men for mig. Så jeg var bare fuldstændig opslugt af, om det holdt sammen og sådan noget. Nu ved jeg i dag, at man siger, tusind tak for en overfed film. Den var virkelig, virkelig god. Og så kan man ikke huske noget andet, end man sidder og glor på sig selv. Og det vidste jeg ikke. Jeg havde faktisk bare siddet og glor på mig selv. Og så synes jeg, at jeg skulle sige noget til Thomas, og så røg der sådan noget lort ud af mund på mig. Jeg undskylder. Men det var det, der skete. Det kan jeg huske. Jeg tror ikke, han tilgav mig i meget lang tid efter. Hallo. Hvad er klokken? Det er ikke, den er mange, tror jeg. 3, tror jeg. Det eneste, jeg kan tydeligt huske, hvor man kan tale om snyd, hvor vi kapitulerede, efter vi forsøgte ikke at snyde som god kost- og skoledrenge meget længe. Der var en scene op på soveværelset med Thomas Bo Larsen og hans dejlige kone der, hvor de skulle i bade, og de skulle ligge og elske, og hvad vil jeg? Og på et tidspunkt havde jeg lyst til at lave et billede højt op ad loftet og komme ned, håndholdt selvfølgelig, hvor man hammer ned i hovedet på Helle Dolores, tror jeg nok, der lå i sengen. Og jeg prøvede og prøvede at få det billede til at fungere, og jeg stod op på den højeste stol, og på en stol, på en stol, på en stol, og hoppede ned og prøvede at få det billede til at fungere. Men selvom det var dogmet, selvom det skulle være forkert, og andet, jeg kunne simpelthen ikke få det til at fungere. Og det skal være håndholdt. Så jeg endte med at tage en mikrofonstang, og så
gaffer-kamera til mikrofonstangen. Så det er stadigvæk en slags håndhold, polehold. Man bandt den fast til det kamera, og så holdt kameraet helt højt op i loftet, og måtte komme ned sådan her, og så ind i, lige ind i hovedet på heller. Men det, der ironiske er på det her billede, og på det eneste billede, take i den her film, på vej ned i det billede, så kommer jeg ned, og så kommer kameraet rundt sådan her, hvor jeg ikke kan se den ordentligt, og så fanger den et spejlbillede på en klædeskab, mig, og jeg tror lyden, og den her stang, det findes på stille i sådan et spejlbillede, du kan se, at jeg er i gang, jeg bliver fanget. Man forærede, det er jo også lidt snyd, man forærede Thomas Bo Larsen en smoking, så han kunne optræde smoking til festen. Der er jo den regel, at det var skuespilleren selv, der skulle komme med kostymerne. Og det skulle være deres egne kostymer. Og det kunne man så klare ved, at man forærede ham. Så havde han jo en smoking, og den kunne han så tage på. Jeg tror, jeg havde ikke en, hvad hedder sådan en smoking på det tidspunkt. Så jeg fik penge af produktionen for at kunne gå ud og købe en. Så det var mig selv, der købte, så det var min egen på et eller andet mærkelig plan. Ikke? Og det er en scene i receptionen, hvor det er piano, det er musik under. Ikke? Og den er, det er optaget med to kameras hele tiden, så det er meget nemt at klippe fra den ene person til den anden person, og du har musikken rigtig hele vejen igennem. Men så skulle den kortes ned. Og kortes ned. Og så begyndte det at blive sådan, at du klipper musikken nogle mærkelige steder. Det er urytmisk, det er, du er et eller andet sted i sangen, og så pludselig er du noget helt andet sted, og så går du tilbage igen, næsten på det samme sted, som du var. Og det irriterede mig enormt. Fordi at jeg synes, det var dårligt at høre musikken gå sådan op og ned, op og ned, op og ned, op og ned, frem og tilbage, frem og tilbage, frem og tilbage. Så jeg satte mig ned, og så klippede jeg filmen, og så lagde jeg musikken under, sådan, så den, fordi den var på separat track. Så jeg kunne lægge musikken under, så det var sådan dejlig musik hele vejen igennem. Og så viste jeg det for Thomas, og sagde, se Thomas, hvorfor gør vi det ikke bare sådan? Og Thomas så på mig og sagde, det er snyd. Og så blev det bare sådan, som det er i filmen. Der var en nattescene, vi var nødt til at lave om dagen. Og så hængte vi sort stof op for vinduerne. Og så, det er sådan det mest snydagtige. Det havde vi da altså også virkelig skidt med. Det var altså en stor diskussion. Om, altså, jeg tror, vi overvejede at udvandre faktisk nogle af dem fra... Jeg tror, Anthony og jeg lige kiggede på hinanden, om det var nu, vi skulle gå, ikke? Men ellers så, altså jeg synes, vi holdt os meget godt til det. I hvert fald sådan, hvis man kigger på reglerne og deres bogstaver og sådan noget, ikke? Og jeg vil sige, Thomas han var altså nonneagtig, ærlig, fordi han selv havde med til at skrive de regler, så det ville være helt åndssvagt at gå og snyde sig selv. Og efter en uges tids optagelser, når man arbejder med dogmereglerne, så begynder man altså at tage dem meget alvorligt. Fordi nu har vi altså kommet igennem en uge, hvor det er lykkedes for os. Så kan vi sgu lige så godt blive ved, så ville det være for ærgerligt ligesom at springe af nu, ikke? Jeg synes ikke, der blev snydt. Jeg synes heller ikke, altså jeg ved heller ikke, hvor meget man kan sige, om der overhovedet blev snydt. Altså kan man overhovedet snyde på film? Det kan godt være, at der bliver opstillet nogle regler, som bliver omgået her og der. Men er det egentlig ikke fuldstændig ligegyldigt som sådan? Der er jo blevet snydt en lille smule med lyset. Der er måske blevet snydt lidt med lyden. Der er måske blevet snydt en anelse i efterarbejdet. Jeg ved det ikke engang, men for mig er det også helt ligegyldigt. Jeg synes, når jeg ser tilbage på de første dogmefilm specielt, så synes jeg, at det er noget, man stadigvæk kan blive helt høj at tænke på. Fint op, far. God tale. Godt gået. Men jeg tror, du er nødt til at smutte noget, ikke? Så vi kan få noget morgen. Ja, selvfølgelig. Ja. Kom, vil du? Altså, jeg er meget usikker på mine egne ting, når jeg laver dem. Jeg har desværre ikke det store selvværd omkring min egen film, så jeg har på intet tidspunkt under produktionen af festen troet på, at det kunne blive en god film. Det gør jeg aldrig.
Og da jeg så den færdig, sammen med Mogens Rukov, som var medforfatter på filmen, der tænkte vi også, at det var et slag, vi havde tabt. Det sagde vi ovenikøbet til hinanden. Det var sådan, vi drak lidt gravøl, det ved at se. Alle var sikre på, at det ville aldrig blive til nogen film. Og jeg var heldig. Jeg tog op til Island, så jeg behøvede ikke sidde i København med håret under armen over jul. Fordi at jeg var sikker på, at vi havde en film. Jeg var sikker på, at vi var ved at lave en god film. Og jeg kunne simpelthen ikke forstå de reaktioner, som vi fik på den film. Fordi at jeg synes, det var mærkeligt, at de ikke kunne se, hvad vi havde. At vi havde materiale til en rigtig god film. Jeg har ikke været med i en dogmefilm efterfølgende, fordi jeg synes, det var sjovt, at festen var den første. Jeg synes stadigvæk, i al beskedenhed, det er den bedste af dem. Og så synes jeg, at det pludselig var et eller andet. Det er selvfølgelig noget idioti, når det kommer et stykke. Ikke? At det er den første, og det er den bedste, og så er det det. Det er sgu ikke. Festen er close to my heart, fordi der var det et eksempel af, og det er ikke nødvendigvis, fordi det er en dogmefilm, men det er et eksempel af, hvor instruktion og skuespil og kamera og lyd og alt ligesom, og klipning i den grad klipning, altså ting går i den samme retning, og så bliver ting større og større. De 6 uger der har ikke noget med Ken at gøre. Det var virkelig kærlighed og kunst op i en højere enhed. Og det tror jeg ikke, man oplever så mange gange i sit liv. Altså, det skal man heller ikke. Så tror jeg, at gnisten går af det. Ikke? Det var også nyt for både skuespillerne og mig selv. Både at skulle lave en film om incest, det var der ingen af os, der havde prøvet før. Og det var virkelig sådan at træde ind i noget beskidt og uhåndterligt. Nu er der blevet snakket enormt meget om incest siden, men det var der altså ikke på det tidspunkt. Og så samtidig med de her regler. Det var meget usikkert territorie. Så når man sådan ser bagudskuende på det, så kan det se meget mere gennemtænkt ud, end det var. Men ja, det var det ikke. Og det var i hvert fald absolut det kunstneriske, vi tænkte på, og ikke det kommercielle. Hele det ensemble, som jeg havde med af skuespillere, hengav sig 100% til projektet. Nok var de skeptiske over, var der en, der var skeptisk over for manuskriptet lige der, men i virkeligheden må jeg sige, at alle hengav sig 100%. De viste et meget, meget stort mod og et meget, meget stort engagement. Altså, den familie, vi skabte, familien Klingenfeldt Hansen, som vi valgte at kalde den, blev en familie, jeg virkelig kom til at holde af. Ikke så meget på grund af filmens succes, men fordi at vi oplevede nogle store ting sammen, og vi tog nogle store skridt sammen. Det var sgu afgørende.